Under klimatopmødet i København bliver de store statsledere kørt rundt i klimavenlige biler. Og nej, det er ikke dem her. Det er nogen, der er så store og dyre, at stort set ingen af danskerne har råd til dem. Er det i grunden ikke et underligt signal at sende, når nu politikerne så gerne vil have, at så mange af os som muligt kører mere miljøvenligt? Især når man ser på, hvor små de store statsledere egentlig er. Hej, må jeg spørge noget? Ja. Prøv at se herovre, ikke? Ja. De er alle sammen store statsledere. Jamen, jeg er lige så høj som Berlusconi, kan jeg så se. Kunne han ikke godt være i noget, der er mindre? Jo, det skulle jeg mene. Ja, ikke? I bagagerummet, for eksempel. Altså, synes du, er de så store, som du har regnet med? Nej. Kunne jeg få dig til at prøve vores benzinøkonomiske limousine herovre? Er der plads til en lille statsleder? Der er masser af plads. Nu er jeg jo lige så høj som Berlusconi, så hvis jeg kan være der, så kan han i hvert fald også. Alle er mindre end mig. Du er jo højere end Frankrigs præsident. Ja. Det er lidt for meget til sådan en lille person. It's very small, yes. Så kunne han godt sidde Lars Løkke. Det behøver ikke at have sådan en kæmpe bil til det. Synes Det er små. Ja, de er små. Mennesker. Jo, det er små mennesker. Pyt med det her, ser da godt ud alligevel. Vi kan godt være 3 mere herinde. Der er plads til en livvagt. Så kan ham præsidenten også være her. This is our prime minister, Danish. Der kan sgu godt sidde 2 ministre herinde. Specielt til dem derovre.